Jeg er rigtig lykkelig for, at der var nogen, der sagde, at jeg skulle have 2 ovne, fordi kombinationen af, at man både kan koge og grille og stege, eller langtidsstege, så man har stegen til at stå i ovnen, indtil man egentlig skal bruge den, og man så kan nå at have lavet alle de andre ting. Og man kan dampe fisk, og man kan bage en kage, og så virkelig uundværlig og en dejlig hjælp, og når man får ovnen til at komme i gang og få jeres kokke ud og hjælpe en, så man kan komme ordentligt i gang. Den kan så meget, men det er svært at vide, hvordan man skal bruge det. En kollega, der ønskede, at jeg skulle lære at bage surdej, hvor jeg tilbød et kursus i surdej, og jeg fik en klat dej med hjem, og siden har jeg bagt surdej, fordi at jeg kan indstille ovnen til at bage det samme brød hver eneste dag. Så stor hjælp og meget tilfredse medarbejdere. Jeg kan lave et fast program, så at jeg, når jeg kommer om morgenen, hurtigt kan få sat dem på plade og så bare sætte dem ind, og så ringer uret, når de er færdige. Det er jo kæmpe hjælp, så kan jeg nå at have resten klar. Jeg var over på se jeres fabrik, og for mig har det været en stor hjælp, at I er så tæt på. Det er lokalt, man har set, hvordan det hele bliver lavet. For mig har det også været rart, at mig der er på dansk, og at jeg kan få kokke ud, der kan fortælle mig, hvad jeg skal. I stedet for, at man skal læse sig til det, for så får man det ikke gjort på samme måde. Jeg måske bruger allermest, som jeg synes nu, det er, at jeg kan grille en masse grøntsager heri. Super nemt, og de får hver plade sin farve. Og når jeg når til dagen er omme, at jeg kan gøre den ren, og jeg bare kan møde ind næste morgen til en skinnende ren ovn. Fantastisk oven på en gang stikflæsk. Det nyder jeg rigtig meget. Flot design, passer godt ind i køkkenet, nem at forstå, og så kan man lægge sine favoritopskrifter ind. At man bare lige den dag, man skal sætte surdejsbollerne ind om morgenen, går hen og trykker på sit favorit, som bare er en stjerne, og så kan man selv finde det. Men det hjælper mig rigtig meget ved, at jeg så har 2 ovne, så jeg kan lave 2 forskellige ting på samme tid. Og så jeg kan have mange forskellige ting inde på samme tid. Det synes jeg også er rigtig godt. Og så nyder jeg også rigtig meget, at man har stegespydet. Det er lige ved hånden, og det kan ikke blive væk. Og at man har vandsprøjt, så hvis man skal have vandbad eller noget, er man fri for at balancere hen til, så kan man bare sætte det i ovnen og bruge det. Super effekt.